Tom nedtoner oprustning. Russisk diplomat myrdet i Ankara. 6 danskere kæmpede for Islamisk Stat i Syrien. 4 betjente skudt ned i Paris. Danske fly klar i Baltikum. Imam opfordrer til mord på jøder. Nordkorea i alvorlig diplomatisk strid. Giftgasangreb på børn i Syrien. Dansk containerskib redder 50 migranter fra at drukne. Mennesker meget ned af en lastbil i Nice. Har en drøm og vil leve med fred mellem folk og på vor jord. Har en drøm, at det finder sted. Drømmen vokser over. Som krigsbarn voksede op og set, at velfærdssamfund kunne blive til. Glæder mig virkelig sket. Det er det, vi mennesker vil. Har en drøm om at kunne se tolerance, tillid, håb. Har en drøm, det vil virkelig ske. Freden får sin dåb. Krigsbarn ved jeg jo besked. Der er løgn, der er sorg og død. Det må standse, jeg ikke ved. Livskraft for død. Et blik på i dag. Vi lever lån kostbar tid. Et hjerte slår, og tiden går og går. Har en drøm om et virksomt liv, om at skabe være til. Møde kærlighed kreativ i det store spil. Som krigsbarn fik jeg lært at se optimismen vokse op og gro. Og forandre, der kan ske. Verden kan blive god. La la la. Nu som gammel mand, og med håb for børn og børnebørn, lukker øjnene, tror vi kan. Fred må tage sin tørn. Fred må tage sin tørn.